Wow, gutter. Det er, hvad er klokken? Klokken er, hvad er klokken? Ja, hvad skal jeg sige, 12 minutter over 12. altså 12 minutter over 12, altså 12 minutter, altså det er faktisk tirsdag nu, ikke? Men det er rent faktisk mandag, ikke? I går, gutter, der skete der jo det, at... Jeg skal ikke sige bibler her. I går skete der det, at... Gutter. I går skete der det, at vi lavede top 10 over de bedste viewers. De lækreste viewers. I går. Det var en god video med stor succes. Det kunne folk godt lide. Dem, der ikke var på top 10, blev ramt. Dem, der ikke var på top 10, de fik det dårligt. Ja. I dag, gutter. Det er måske lidt for tidligt at lave top 10 babyer. Altså et baby på stream er en, altså der er mange babyer, men der er nogle babyer, som er mere, som betyder mere, i hvert fald har større kredit, eller større, ikke respekt, men der er nogle babyer, som har gjort sig mere gældende, ikke? Baby er jo en loyal viewer, som snakker lort hver dag. En baby er en, som burde være i måske top 10 lækkerhedsviewers, men som har tabt sutten. En baby er en, der godt kan lide streamen, men alligevel snakker fuld grad hver dag. Vi kan prøve og nævne top 10 babyer på streamen. Jeg har brug for hjælp fra chatten. Chatten må hjælpe mig her, fordi at det er ikke sikkert, at jeg kan komme på 10. Godt. Det er ikke sikkert, at jeg kan komme på de 10 top 10 gutterne. En baby er ikke en random baby. Ikke? En baby er ikke bare en, der kommer ind i chatten og siger, hey, drejer sig, du ligner en gedehams. Vel? En baby er en, som ligesom har opbygget et ry på streamen, har en eller anden form for betydning, selvom personen er bandet. Ikke? En baby er jo en god viewer, som har tabt sulten og derfor er blevet en dårlig viewer. Vi prøver, gutter. Top 10 baby på streamen, top 10 dårlig viewer, top 10 toxic lille mand på streamen. Det prøver vi. Der er ikke så meget med, ligesom i går, at flaske var klar 1. I dag bliver der ikke rigtig nummer 1. Jeg kender de to første, de er stensikre. Men der kan godt være nogen fra top 10 på babylisten op også. Det kan godt være, at det sker. Nu ser vi på det. Så hvis man er på babylisten, så må man se det som en sejr, hvis man ikke kom på top 10 i går. Så top 10 babyer er både, nogle gange er det positivt, men det er mest negativt. Jeg vil sige måske 80% negativt, 20% positivt. Alt efter den der. Vi starter her, gutter. Nummer 1. Den første, vi nævner, det er ham, der har været på streamen længst tid af babyerne. Den mest loyale baby på streamen, som har tabt sutten mest, det er en klar nummer 1. Klar nummer 1. Klar nummer 1 baby. Klar nummer 1 mest ustede person, der er på været på streamen sidste halvandet år. Vi tager hele streamens levetid. Går det kun et år. Det er uden tvivl. Det er klar nummer 1. Det er den gyldne. Gyldne er klar 1. Gyldne har været her længst af babyerne. Gyldne har ikke rigtig været der så meget for tiden. Han får altså også kæmpe band. Han kommer det gyldne. Altså, nu snakker vi om ham. Altså, han har lavet, startede med at hedde den gyldne dame, så hed han den gyldne far,
og så hedder han Det Gyldne Fur. Det Gyldne Mis, Den Gyldne, altså han har hedder så meget Den Gyldne, lige nu hedder han Den Gyldne noget, jeg ikke engang kan sige. Han er helt ikke. Den Gyldne tager en førsteplads, jeg er sikker, at der ikke er en førsteplads, men Den Gyldne er nummer 1 baby på streamingslevetid. Klar nummer 1, Den Gyldne, 100% nummer 1. Vi skal videre, denne video skal ikke tage 45 minutter, den skal tage 2 timer. Nummer 2 på listen, vi skal få det overstået. Nummer 2 baby på listen, det er... Den er ikke svær. Det er... Det er... Jeg er ked af, at han skal, have tid, ikke? Altså, han burde jo ikke... han burde jo ikke få taletid på sin e-mail, men det er August. August er selvfølgelig nummer 2. Jeg forstår det ikke. Altså, jeg forstår ikke, hvorfor at han ligesom... Hvad laver han? Altså, hvorfor kommer han ind på stream hver dag? Og han snakker lort hver dag. Han kommer ind. Nej, mand, det er for... Han er måske den, der kan lide stream mest, men alligevel tænker han sulten mest. Er det Fortnite-generationen? Er det iPad-generationen? Altså, er det iPad-generationen? Hvad er det for en generation, det her? Det er jo jeg bare, der snakker vi altså ikke sådan der, men der er vi heller ikke internet. Det er August, man kan sige mange ting om ham. Han skal ikke have så meget til hele tiden. Gutter, de to er helt væk. Gyldne 1, August 2. Resten bliver lidt mere tilfældigt. De to ligger klar 1. Nu har jeg brug for chattens hjælp, for jeg er lidt på barbunden. Men vi går videre. Jeg har en til. Det skal være nogle legender. Det skal være nogen, som ligesom har været der længe. Hvem har været baby længe på den store klinge? Vi tager... top 3. Nummer 3 på listen er... Det må være... Tab har været på streamen halvandet år. Han har swappet i 16 måneder. Han kommer på streamen. Han burde være top 10 i går i lækkerhedspersoner. Men det er han ikke. Tab er fuld skrald. Han er en af dem, der har supportstreamet lige meget, gifter sig op, donate osv. osv. Men han er helt væk. Når man snakker med ham på Discord, så er han en god dreng. En glad fyr, der bare gerne vil drikke nogle bajer, bare gerne vil feste lidt, vil gerne bare spise en kebabpizza i frikvarteret. Hvad skal vi gøre ved ham? Tab. Nummer 3. Hvem har vi ellers af muligheder, gutter? Det er jo, når man laver live tv, så er det godt, at vi har chatten til at hjælpe mig. Vi kan tage en sikker plads på listen. En, der altid er permanent. Når han er on-band, så går der måske 30 minutter, så skriver han noget kontroversielt. Og det er Primabjørn. Primabjørn er... Han giver ikke op. Han har været her også i over et år. Han giver ikke op. Han kommer ind hver dag. Han sidder og laver clips hver dag. Han giver ikke op. Han elsker streamen, Primabjørn. Men han kan ikke opføre sig ordentligt. Så Brian Bjørn, han har været med længe, men han er... Altså, det skal... Der er ikke noget... Altså, der er tomt, ikke? Brian Bjørn må være den værste lige nu på listen, ikke? Det må være lige nu. Men Brian Bjørn... Sikker...
sikkert på babylisten. Hurtigt videre. Så bliver det svært nu. Nu bliver det svært, fordi hvem har vi tilbage? Man skal jo, altså, du skal ikke bare være random baby. Hvad har man ellers, ikke? Hvad har vi ellers? Vi kan tage en, der ikke fortjener at være på listen. Han fortjener det ikke, for han er, altså han er ikke engang en menneske. Han er ikke engang en menneske. Han er bare en tom skal. Han fortjener ikke at være på listen. Men Hubert, hvad hedder? Hubert var der også sidste år. Hubert har vundet giveaways. Hubert har været en god dreng. Men på det, Hubert er kommet i babyfasen, hvor han tror, at han er så smart i kæften, at han skal skrive ting, man ikke engang kan sige på streamen eller på YouTube. Hubert er en fortabt sjæl, og han venter på, at han finder hjem igen. Hubert finder hjem igen på et tidspunkt, når han kommer over sin babyfase. Og det kan være, at der går... blandt så går der, før Hubert han finder hjem igen. Jeg ved det ikke, men han er en katastrofe. Begyndende august, tab, primærbjørn, Hubert. Så 5 gutter. Nu bliver det rigtig, rigtig svært. Husk på, at chatten skal hjælpe mig. Chatten er guder. Husk på, hvis man er på den her liste, så nogle af dem er gode på den liste, men der er også nogle, som er skrald. Og vi tager næste på listen. De næste 2 gutter, de er helt væk. Men de fortjener en plads på listen. Birk. Nikolaj Birk. Hvad er der at sige? Til Nikolaj Birk? Det er altså... for satan da, ikke? Han startede med at lære at streame igennem Mitsu. Starter med... fik han mod sådan noget der, fordi han var på toppen, og han kørte god stigen. Og så... Så besluttede han tabt. Virkelig vildt. Han fortjener ikke særlig meget taletid, fordi de ting, han skriver, det er goggelok, ikke? Men han fortjener en plads på listen, fordi at han har været en af de værste babyer. Tillykke til Nolan og Birk. Wow, for en plads på listen. Det var 6 på listen. Birks bedste ven skal lige med en tur på listen. Mitsul er selvfølgelig... er selvfølgelig med på listen. Mitsul, en god dreng, der starter med at hygge. Men igen, han burde opføre sig ordentligt. Han var herinde så sent som i går og lavede 20 crowns og sige, men en ære er slut, og skrive så dårlige ting om mig og min dame og alt muligt, og helt vanvittigt. Gutter, dem der er på listen, det er folk, der elsker mig så højt. Men de er blokeret af det, ikke en anden grund. Og derfor sviner i stedet for. Jeg ved godt, der er nogen, der som tænker, vi skal blive tips. Det havde jeg faktisk glemt. Det må vi gøre i morgen. Så det var 7 på listen, gutter. Den gyldne august, Bremerbjørn, Tab, Hubert, Mitsu, Birk. Nu bliver det rigtig svært. For hvem har vi ellers af gutter, der fortjener at være med på listen? Jeg har de næste 2 navne klar. Den sidste bliver svær. De næste 2 er ikke på streamen mere, men de fortjener en plads på top 10 babylisten.
Næste på listen er en mand, som ikke er her mere, men han fortjener at være her. Coco Rango, eller Coco Rango, eller hvad han hedder. Han fortjener en plads på listen. Han er helt væk. Altså, det var helt sygt den der sidste sommer. Han var helt væk. Hold nu op. Sikke en mand. Nej. Coco. Han var helt vanvittig. Han var baby. Han var gangster. Han sagde, han var verdens rigeste mand. Han sagde, han kørte det bedste business. Han var fuld Liverpool-fan. Han elskede streamen, men han tabte suten hver evig eneste dag. Coco. Man skulle have været der. Jeg kan ikke sige så meget om Coco, fordi man skulle simpelthen have været der for at se det. Coco. Mål på listen. Nummer 9. Hurtigt videre. Ikke Cocos bedste ven, men en mand, der fik alt for meget opmærksomhed sidste år. Alt for meget. Mod Oliver 1234OO, tror jeg det var, han hed. Har man nogen, der kender? Han er kendt i streamverdenen. Så har man nogen, der kender? Oliver, han skrev hele tiden op af væggen. Det var det, han skrev. Skrev han i halvt år. I træk. Eller hvor meget det var. Oliver, en fortjent plads på listen. Hvis man efter et år kan huske det samme. Hvis man kan huske, hvis man kan huske Oliver, jeg kan stadig huske det nemt. Så Oliver fortjener ikke noget taletid. Der er ikke nogen der på listen, der fortjener taletid, men listen er. Vi er på listen, og vi prøver at tage det med teknik. Vi har en plads tilbage, gutter, og jeg skal lige gå i tænkeboks. Hvem er den sidste, som vi mangler? Den sidste baby-legende? Den sidste, som har skrevet så grimme ting over en længere periode? Hvem er legende nok, hvis vi snakker? Hvem er, at man skal have skrevet meget grimt over en længere periode, hvis man skal på listen, ikke? Man skal virkelig have skrevet grimt, hvis man skal på listen. Lige nu er jeg lidt blank om, hvem der er på listen. For man, det skal sådan være, det skal være grænseoverskridende, det man skriver, ikke? Det skal være grænseoverskridende, det man skriver. Jamen, det skal være over en længere periode. Det nytter ikke noget, man har. Det nytter ikke noget. Det kun har været de sidste 2 måneder. Den sidste, og måske den største baby, den største spade på streamen er. Den sidste, og det er jo egentlig hans skyld. Det er ham, der har hovedansvaret for, hvorfor at streamen og chatten er dårlig. Den største baby på streamen er Draxel69. Den største baby på streamen er mig. Jeg er den største baby på kanalen. Det er min skyld, at streamen er lidt toxic en gang imellem. Det er mig, som skal håndtere babyheden korrekt. Det skal være mig. Det er mig, der er nummer 1 på listen. Nu nævnte jeg godt sidst, men det er min skyld, at streamen er the baby. Fordi hvis der kommer nogle babyer ind, så kan jeg bare bande dem nogle gange, så hopper jeg i fælden og snakker med i morgen 10 timers største content. Nej. Så jeg er på listen. Jeg er den største baby på streamen. Uden sammenligning. Det er jeg.
gutter, vi slutter listen af, vi slutter videoen af med at lige nævne, hvem er de 10 største babyer. Der er selvfølgelig mange outsider, som ikke er her mere. Dem gider vi egentlig ikke nævne. Men på listen, begyndende august, nu hjælper mig i chatten, jeg har set det, begyndende august, Tab, Bamerbjørn, Hyberts, Birk, Mitsu, Coco, Oliver og mig. Gutter, vi bliver ved med at lave nogle top 10 videoer. Vi skal også, den bedste top 10 video, gutter, den kommer om et par dage, tænker jeg. Altså, top 10 video bliver med top 10 danske streamere, der hader Draxi 69 uden grund. Den kommer om et par dage. Top 10 over danske streamere, der ikke kan lide Draxi 69. Top 10. Der er selvfølgelig, man kunne, det kunne være top 3, det kunne være top 50, rigtig nemt. Men den ting, den gemmer vi lidt, gutter. Så hvis du er på, det gemmer vi lidt, for den bliver, det bliver syg content. Dagens liste, gutter, er en god liste. Og hvis man er på listen, så kan man godt være stolt i dag, fordi alle der på været på listen, de har en speciel plads i hjertet i dag. Men de er alle sammen fortabte sønner. De er alle sammen fortabte sønner. Jeg håber, at de finder hjem igen. Jeg håber, at hvis du er på listen i dag, så håber jeg, at du finder hjem igen, bror mand. I er alle sammen fortabt, gutter. Det de kræver, gutter, det kræver god opførsel. Hvis man er band hos Draxi 69, så er det fordi, man har band alle andre steder. Så gutter, livet handler om god stemning. Jeg gør mit bedste hver dag for at minimere babyerne. Men nogle gange, så kommer man lige til at sige, hov, du er en baby. Og nu siger jeg lige noget til dig. Nu siger jeg lige noget tilbage. Outsider til største babyer i dag. Men der er jo nogen, jamen vi skal lige slutte af med. Der er jo nogen, som er en mellemting mellem en baby og en legende. Og der er jo for eksempel altså en Djur, en Chris, ikke? Altså det er desværre for positiv, ikke? Altså det er desværre for positiv til ligesom at være på babylisten, men alligevel har svært ved at komme i top 10 på en god liste, ikke? Gutter, vi laver nogle flere top 10. Skriv gerne, hvad for en top 10 vi skal lave af forskellige ting. Noget, der har relevant for streaming. Måske skal vi lave top 10 bedste streams. Hvad for streams har været de bedste? Hvad for nogle streams har været de dårligste? Top 10 over det bedste drama, der har været. Der har været meget drama. Der har været meget scripted content. Gutter, gå ind og følg Djur på Twitch. Gå ind og følg Pleb på Twitch. Det vil I ikke fortryde. Gutter. Sov godt. Mit navn, det er Draxi 69. Og jeg arbejder fuldtid i Netto og deltid på Mac'en. Bu. Bi.